Hej alle sammen, velkommen til Grafisk FIFA, og velkommen til endnu en omgang af den her månedlige OSM-video, jeg altså laver her på kanalen. Det er altså simpelthen sådan, at jeg egentlig havde tænkt mig at lave lidt flere videoer, fordi jeg har altså startet den her nye Leicester-karriere, som jeg også lavede en episode af for cirka faktisk mere end en måned siden. Det var meningen, at jeg ville lave flere, sådan, hvor vi følger den måske en gang om ugen eller sådan noget, i stedet for bare en gang om måneden. Problemet er simpelthen, der har været så mange eksamener her på det seneste, så jeg skal op til nogle flere eksamener nu her, inden så mange få dage faktisk. Så problemet med det er, at jeg har ikke rigtig haft hverken tid eller overskud til at lave noget som helst på det her overhovedet. I stedet ikke til sådan nogle videoer, hvor jeg sådan, altså forstår mig ret, nogle videoer, jeg ikke har været nødt til at lave, hvis det giver mening i hvert fald. Så ja, jeg har tænkt, ved du hvad, simpelthen, vi dropper det, vi lader være med at lave noget mere seriøst ud af det, og så nøjes vi bare med den her sådan en gang om måneden video, som jeg allerede har lavet så lang tid i forvejen. Så ja, jeg vil lige hurtigt sige to ting, inden vi går i gang. Den første, det er, jeg ved godt, der er sikkert mange af jer, der overhovedet ikke engang ser hverken den her video, og hvis jeg klikker ind på den, så har jeg ikke engang sikkert set så langt som bare et enkelt minut, altså. Men det er sådan, til jer, der sidder og ser det her lige nu, kunne tænke jer at se noget andet end OSM? Fordi jeg har det sådan lidt, OSM det er sådan sjovt nok at lave, men problemet er, at jeg spiller ikke rigtig FIFA længere, så hvad skulle man lave? Så kunne det da godt være, at der var nogen af jer derude, der tænkte, okay, jeg kunne godt tænke mig at se noget Fortnite, eller jeg kunne godt tænke mig at se whatever andet CS, eller et eller andet spil. Jeg har jo en gaming-kanal, hvis det er sådan, der altid er link til nede i beskrivelsen. Kunne I tænke jer at se mig være mere aktiv på den? Hvis det er, så smid lige like på den her video, eller så skriv ned i kommentaren i hvert fald, fordi så vil jeg meget gerne gøre noget ved det, og prøve sådan ligesom at høre jeres forslag for, jamen okay, hvad kunne I tænke jer at se, osv. Så ærligt talt, hvis der er nogen af jer, der kunne tænke jer at se mig være lidt mere aktiv på den kanal, så lad mig endelig høre om det, og lad mig høre jeres forslag til, hvad I kunne tænke jer at se, osv., fordi så kunne jeg virkelig godt forestille mig at lave noget med ud af det i hvert fald. Men for nu, så holder vi altså lige til OSM. En anden ting, det er, at her på torsdag kl. 18.30, mener jeg det er, holder nogen, jeg kender, noget åbent FIFA-træning nede på noget, der hedder Storms Pakhus i Odense. Hvor jeg kommer ned og kommer til at sidde og spille noget FIFA og sådan noget. Så hvis nogen af jer, der bor i Odense eller tæt på, eller bare har lyst til at komme derned alligevel, lige gå ind og bor tæt på, eller ej, det skal I ikke lade jer forhindre af selvfølgelig. Så I er velkommen til at komme derned og kigge med, og eventuelt spille en kamp mod mig også, hvor jeg kommer til at sidde der hele dagen. Man kan også få taget billeder og så videre, hvordan det er I lige, eller bare få en generelt snak om fodbold, eller hvad I lige føler for, hvis det er. Hvis jeg ikke kommer derned i hvert fald, så er det på torsdag nu her, i den uge vi går ind i, klokken 18.30 er jeg igen rimelig sikker på det. Hvis det ikke er 18.30, skal jeg nok lige skrive i kommentaren, men ellers så i hvert fald 18.30. Så hvis I har lyst, så kan I, prøve at tjekke det ud. Kom derned, det hedder igen Storms Pakhus. Jeg skal også nok lige lægge et link til det, nede i kommentarerne. Med et link til, hvor I kan læse mere om det. Men i hvert fald, nok snak, lad os bare hoppe direkte ind i OSM. Så vi hopper altså ind, som I kan se her. Vi skal altså spille mod West Ham United via Leicester City. De ligger en enkelt plads over os. Sættepladsen, vi ligger på 7. pladsen. Vi kan se vores holdopstilling her, så rimelig solidt. Vi har nogle spillere ude på grund af noget fitness og på grund af nogle skader, karantæner og sådan noget der. West Ham's holdopstilling ser rimelig solidt ud. Mbappe og alle mulige sindssyge spillere foran. Fuldstændig vanvittigt. Men okay, lad os hoppe ind i kampen og lad os se, hvad der kommer til at ske. Kom lige til at gøre sådan her nogle gange, for lige at rulle op og se, om den stadig optager, fordi den har det med at gå ud nogle gange. Så hvis jeg lige gør sådan en gang, så er det bare lige for sent i højre hjørne, den stadig optager. Okay, lad os i hvert fald få startet kampen op. Vi ligger ude her mod West Ham. Vi er Leicester. Vi starter med City. Godt efter 2 minutter brænder en chance. City fortsætter igen. Adrian Silva prøver at skyde ud fra. Kan være den går ind. Lad os se om den gør. Og det gør den ikke. Tæt på vi scorer, ellers man stadig 0-0 efter cirka 10 minutter spillet. Vi prøver lige at speede den op en gang, bare så vi kan komme lidt hurtigere igennem det her, kan man sige. West Ham scorer til 1-0. Masuaku, det er virkelig, virkelig, virkelig skidt for os. Okazaki og Gray brænder en helvedes med chance lige efter hinanden. Det kan vi ikke bruge til en skid. Vi skal gerne op og have et ordentligt mål. Det får vi ikke. Vi går også til halvleg med en over bagud 1-0 til West Ham. Lad os se, om vi kan få reddet den anden halvleg i hvert fald her. Hopper videre igen. Vi brænder masser af chancer. Brænder endnu flere chancer. Det kan vi. Okay, vi brænder bare utrolig mange chancer. Vi kan stadig bruge det til en skid, når vi er bagud 1-0. Og vi har brug for at få skruet et mål. Vi laver en udskiftning her. En defensiv udskiftning, det ved jeg ikke heller, hvad pointen med det er, når vi er bagud. Men der er sikkert en mening med det. West Ham laver en udskiftning også. Endnu flere udskiftninger. Vi ligner ikke et hold lige nu, der er på vej til at udligne. Og det gør vi altså heller ikke. Vi taber 1-0 til West Ham. Det er faktisk utrolig ærgerligt, fordi det er altså en kamp, der kunne være rimelig god at vinde. Fordi vi kan se her, at vi får en helvedes masse penge ind i banken. Skide godt. Vi hopper ind og kigger på vores opstilling her, eller vores stilling her, fordi nu er vi også endda kommet base of Hampton, men ellers før, I kan se, at vi ligger
hvad hedder det, 8 point bag West Ham. Hvis vi havde vundet den kamp, så havde vi kun ligget 2 point bag lige pludselig. Så havde det været en helt anden, hvad kan man sige, en helt anden snak. Så kunne vi måske kæmpe om de her Europa League-pladser, som man kan få på en 6. plads jo. Så det er faktisk virkelig, virkelig skidt. En kamp, jeg utrolig gerne ville se os vinde, men okay, sådan er det. Man kan i hvert fald sige, hvis man kigger på vores sæson, generelt har vi ikke klaret os virkelig sådan helt vildt dårligt faktisk. Altså vi har, nu tager vi lige en kamp til West Ham her, ellers 13 vundet, 5 uafgjorte og 9, hvad hedder det, nederlag, og som sagt ligger til. Det er nok lidt dødt nu, men ellers kunne vi måske have ligesom pushet for at få den her, for at have fået den her føring, eller den her Europa League-plads hedder det. Ser ud til at være lidt død nu, men sådan er det i hvert fald. Vi kan ellers se her nogle af de ting, jeg har gjort på holdet siden sidst. Det er simpelthen bare, nu skal jeg se, jeg tror, vi har nogle spillere til at træne. Vi kan se, at vi har nogle af vores bedste spillere til at træne faktisk, fordi min holdopstilling der var ikke særlig god. Vi havde både Vardy på bænken, og vi havde Mahrez på bænken, og Ndidi, Cancelo, vores anden målmand selvfølgelig, men vi kan, altså, hvis vi prøver at gå ind og kigge på vores startopstilling, vi stillede med slet ikke god nok. Vi har Okazaki og Gray foran, altså come on. Vi havde Adrian Silva på offensiv midtbanen, det er sådan set vores eneste sådan, fantastiske spillere sammen med City. Måske lidt i bordet også, men altså, det er ikke helt fantastisk, som vi kan se her. Nu har vi godt nok fået restet nogle spillere, så lad os da håbe, at det kan hjælpe, når vi kan få sat dem ind igen her. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal sætte Jamie Vardy ind. Han er frisk igen. Ja tak, selvfølgelig i hvert fald ham i stedet for Okazaki som bremsen. Jeg ved ikke, hvor mange chancer i den kamp, der så det ud til. Adrian Silva siger selvfølgelig, vi burde nok også få en anden midtbanespiller ind nu. Vi kan i hvert fald smide Albrighton ind. Vi kan også smide Ndidi ind, det snart han er tilbage igen. Det burde faktisk være endnu bedre. Hernede i forsvaret har vi også lige givet en lille pause til Hoof, så ham smider vi selvfølgelig ind i stedet for. Hvem ellers havde vi? Jeg tror, vi har vist, vi har Cancelo til at, hvad hedder det, har Cancelo til at træne, og så har vi også Matip, der har fået rødt kort, fordi han simpelthen har fået, jeg mener det, fordi han har fået for mange gule kort, og det er lidt irriterende, men sådan er det i hvert fald. Holdopstillingen ser sådan her ud, stadig, der kan man sige, nogenlunde i hvert fald. Så det er okay. Vi kan se, det jeg faktisk egentlig har gjort ved holdet, det er simpelthen bare, at jeg har været ude og hente en, faktisk nogle rimelig decent spillere, vi har. Altså, jeg har været ude og hente Adrian Silva, jeg har hentet Seri. Så har jeg også hentet The. Var der ikke en anden, jeg hentede? Nej, det kan godt passe, at jeg ikke har hentet flere, men i hvert fald. Så det er to, eller Adrian Silva. Så har jeg hentet Adrian Silva? Det har jeg heller ikke. Jeg har hentet Seri til holdet. Fuldstændig fantastisk spiller, men han kan selvfølgelig ikke gøre det hele på egen hånd. Han er vores first-rated spiller, men hvad kan vi gøre? Altså, vi kan ikke forvente ham til, vi kan ikke forvente af ham, at han gør sådan ligesom hele arbejdet. Kommende, hvad hedder det, turnering, eller kommende kamp, det burde have været en semifinal, men vi er desværre blevet slået ud af turneringen, så der kan vi heller ikke være med. Så vi kan se, det var bare lige en kort status på holdet her, kan man sige. Det er sådan set gået okay. Jeg vil stadig sige, at vi kunne godt have pushet for lidt mere, men det er ikke fordi, det er helt vildt tragisk, det er ikke fordi, det er skidt. Også hvis jeg måske havde brugt lidt flere penge og brugt lidt mere tid alligevel, fordi jeg må gerne indrømme, at jeg har ikke været så meget på alligevel. Jeg har været lidt mere på, end jeg plejer førhen. Men det er også bare fordi, jeg har simpelthen ikke tid til bare at tjekke over hver eneste dag med alle det her ting, jeg selv har haft at se til. Hvad hedder det, den seneste måneds tid. Så sådan er det, men her er en opdeling i hvert fald, sådan ligger det. Lige nu, en gang vi kunne få den sejr over ham der, men sådan er det i hvert fald for nu. Så tror jeg egentlig ikke, der var så meget andet at få kigget på, end bare lige en hurtig update her. Så ja, det var altså det for den her video her. En super hurtig video, I know. Og størstedelen af videoen brugte jeg faktisk bare på at sidde og snakke i starten. Så ja, det var bare lige en hurtig update video for at se, hvor langt vi var nået med holdet. Det kan være, der kommer flere updates videoer. Og måske kan vi lige nå at få en sidste en ind, så vi kan se, hvordan hele selve sæsonen afslutter for os. Og det er måske det, fordi så har jeg altså bare heller ikke mere at give af med den her Leicester-karriere her. Så i hvert fald husk det, jeg sagde i starten. Storms Pakhus, der er nogle links og så videre til det. Alt muligt nede, hvad hedder det, i kommentarerne. Der er også et link til, at I kan gå ind og downloade det her spil OSM. Det er altså gratis inde på både App Store, hvis I har iPhone, eller selvfølgelig på Google Play, eller hvad det er, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Whatever det hedder, inde på Android. Man kan også få det på samtlige Android-telefoner, så intet problem der heller. I hvert fald, hvis det er, så kan I jo tilføje mig derinde. I kunne se mit, I kunne se mit managernavn, ellers hvis det er, så kan I lige finde det til jer her. Jeg hedder Krause18, I kan gå ind og skrive til mig den. Jeg svarer alle folk, der skriver til mig den, også selvom nogle gange tager lidt tid, men selvfølgelig, sådan er det. Igen, så husk, download OSM, der er link til i beskrivelsen, og selvfølgelig i den fastgjorte kommentar, sammen med link til deres Storms Pakhus her, og ikke mindst, så husk, hvad jeg sagde i starten, altså hvis I kunne tænke jer, se mig være mere aktiv på min gaming-kanal, så lad mig høre jeres forslag til det i kommentarfeltet. Men udover det, så er det altså gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.